Her på billedet ses en skælbrønd, der er en renseinspektionsbrønd med rottespærrer, og den er konstrueret som en vandlåsmodel. Standardhøjdeforskellen er altid 15 cm mellem indløb og udløb i selve skælbrønden, men højdeforskellen kan minimeres helt ned til 5 cm, og i denne konstruktion er der samtidig indbygget et tilbageløbsstop i selve skælbrønden. Det lodrette røde rør til venstre i billedet er der, hvor vi påfylder rent vand, og vi skal forestille os, at det er hovedkloakken, der løber over, når vi nu fylder helt op med rent vand i denne demonstrationsopstilling. Når man kigger direkte ned i den åbne skælbrønd, kan man tydeligt se vandspejlet i bunden af skælbrønden, samt det kloakrør fra grundejernes parcel, som er ført direkte ind i selve skælbrønden. Selve dækslet her med rottespærreklappen på er nøjagtigt tilpasset og kan kun sidde i en bestemt stilling i selve skælbrønden, og fungerer samtidig som et tilbageløbsstop og monteres herefter i selve skælbrønden. Vi påfylder nu rent vand og skaber dermed et kunstigt skybrud eller opstuvning i hovedkloaksystemet, og så vil tilbageløbsstoppet i skælbrønden forhindre vandet i at løbe videre ind på grundejernes parcel. Vi kan nu i tilfælde af skybrud og ved almindelig opstuvning i hovedkloaksystemerne i Danmark forhindre, at det urensede spildevand trænger ind i de private og offentlige grundejers kloaksystemer og skaber oversvømmelser igennem gulvafløb i kælderetagerne. Som det kan ses, er der hul igennem dækslet. Dette hul sikrer, at når opstuvningen i hovedkloakken bliver så stort, at det urensede spildevand stiger op og løber ind på de private og offentlige grundejers parceller, så fortsætter det urensede spildevand bare med at stige op igennem hullet i dækslet og videre op i det korrigerede opføringsrør til terræn. Og klappen forhindrer det urensede spildevand i at løbe videre ind på parcellen, og klappen virker nu som et tilbageløbsstop. Jeg fortsætter med at lave et kunstigt skybrud eller opstuvning ved at hælde mere rent vand på hovedkloakken, og vandet vil nu langsomt stige op igennem hullet i dækslet i selve skælbrønden, og man vil se til at begynde med, at så kommer der lidt vand ind på parcellens kloaksystem, og det vil bare dryppe ud i den store sorte balje. Trykket fra opstuvningen og spildevand i hovedkloakken er nu nået til kanten på det korrigerede opføringsrør, og der kommer ikke mere spildevand ud af kloakrørene ind til parcellen. Og det vil sige, at tilbageløbsstoppet forhindrer oversvømmelser inde hos den enkelte grundejers forskellige gulvafløb i kælderen. Som man kan se, så kommer der i starten et dryp vand hvert sekund, men efter nogen tid, så vil det konstante vandsøjletryk og pres på klappen stoppe spildevandet.